Vent, hvor er vi? Jeg tror bare, vi er sådan et Christmas-hus. Men hvorfor vågner vi op her? Det aner jeg ikke. Lad os bare sove. Jeg er sygt træt. Kom med. Men Bella, hvordan kommer jeg hen? Det ved jeg heller ikke. Lad os bare lige. Jeg kan ikke forstå, at hun er sprunget her. Jeg har bare min telefon. Vi bliver nødt til at finde ud af, hvorfor vi er her. Jeg prøver at gå udenfor uden for næsten. Så det er ikke gå galt. Nej, det er alkohol. Jeg er nødt til at tage noget varmt tøj på. Men det har ikke noget. Jeg håber, der er noget af min størrelse. Det her er ikke varmt. Nej, den her er bare lidt varmt. Der er en uge her. Den her kan da ikke hjælpe, tror jeg. Luna, jeg skal ikke være herinde alene. Kom. Ej, det er godt nok koldt. Der er en cute lille sæl. Nej, Luna, du er blevet til en iskube. Boom. Og der er en hundesnemand. Og en nisse. Jeg tror, vi er nødt til at gå tilbage til den virkelige verden. Eller, det her er det vel den virkelige verden. Hvad er det? Jeg tror, jeg skal mig. Men jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre.